Svienzi i Ragbøl er den største leverandør i Skandinavien til biavlere. De har stor stolthed over deres egen producerede produkter, der blandt andet er aftapningsanlæg til honning og opstablingssteder. De har også det prisbelønnede Svienzi intermineringsapparat, de selv kalder for firmaets juvel. Bjørn Andresen og hans kone Lotte, der begge har læst international marketing i Sønderborg, overtog virksomheden efter Lottes far, Bernhard Svienzi. Vi besøgte Bjørn Andresen for at gå bag de visioner, hans svigerfar havde for Svienzi, og den drivkraft, der gør virksomheden til, hvad den er i dag. Ja, det er en lidt sjov historie. Altså, Bernhard, jeg spurgte ham lige, han startede i slutningen af 70'erne og med sin interesse for biavl. Han købte de første to bisteder faktisk her i Ragbøl ved en snedker, der bor nede ved hjørnet. Og så gik hobbyen sådan relativt hurtigt over til en lidt større biavl, hvor han så drev biavl med næsten 100 bisteder efter nogle få år. Startede med dronningavl, og så giver det en masse honning, han tappede. Og det var en parcelhuskvarter i Sønderborg, og det gik til sidst ikke mere, det blev lidt for vildt. Derefter så begyndte han at drive forhandling med materiel også. Det gik relativt hurtigt, efter han startede med sin biavl. Det var fordi Danmarks Biavlerforening havde et udsalgssted i Fredericia, og de gik for lidt, og så manglede der en forhandler hernede. Og så startede ham og Anne-Marie, hans kone, sådan lidt småhandel med biavlsmateriel, også i parcelhuskvarteret. Og da der så kom hele lastbiler, så blev det lidt meget. Så, og der gik de så og kiggede rundt, og så var den her gård til salg. Det var så i, tror jeg, 81. Og renoverede den og startede virksomheden her og gik for alvor i gang. Anne-Marie stoppede sit job og heldigt sig fuldtid til biavlsmaterielsalg. Det er sådan, det startede faktisk. Altså sådan lidt fra en biavl til at lave maskiner. Bernhard er en ingeniør, der er her på universitetet, eller på teknikum dengang. Han underviste og fik så udviklet også nogle maskiner til hans biavl selv. Han lavede jo dronningavl, og de der dronninger, de skulle blive gode, og så kan man inseminere dronninger. Og der byggede han så sit eget insemineringsapparat, for det han havde, den var ikke god nok. Der havde han sådan en samarbejdspartner på Danfoss, hvor han udviklede sådan nogle mikromanipulatorer, sådan, og lavede faktisk noget ret revolutionerende dengang. Og det førte så med, at han fik også lavet nogle rigtig gode dronninger, Karnika-dronninger. Han byggede sine egne bisteder. Og alt den honning, han fik ud af det, for de bliver jo mere produktive, når man avler dronningerne godt, den blev så tappet af faktisk min kone dengang, altså, og det blev værre og værre, så han måtte jo udvikle en tappemaskine til sin datter. Og det var faktisk på teknikum med nogle projekter, hvor han fik udviklet det sammen med nogle elever, og så færdiggjorde det selv. Og det var så de første maskiner, han sådan set lavede, fordi ja, han skulle jo hjælpe sig selv. Og da de startede forretningen, så begyndte han at producere dem til salg. Og den der, det udviklede sig relativt hurtigt. De købte materiale i Danmark, men min svigerfar synes, der var nogle bedre materiale i udlandet, så de kørte ret hurtigt til Tyskland og begyndte at importere. Fik en agentur på bifoder, det første bifoder, der kom ud fra Sydzucker, det er nede i Sydtyskland, som havde udviklet det og fik solgt det til Danmark. Og derfra tog det faktisk relativt hurtig fart, altså fra 81, hvor de startede her, så var de allerede 87 i Warszawa på verdensudstillingen, og vandt faktisk guld og sølv for intermineringsapparatet og den der tappemaskine, som han havde udviklet en gang til sin egen bil, og man så begyndte at sælge bagefter. Og jamen derfra tog det så videre og videre spænd. Altså, de begyndte at blive internationale. De gik på messer i England, i Tyskland, i Sverige. Og det var ikke så nemt dengang. Der var jo ikke noget åbne grænser med EU. Det var noget med at fylde varebilen og have en karné og få det igennem tolden. Så Padborg, det kendte de rigtig godt. Og kørt frem og tilbage. Så det var allerede dengang, der gik de sådan over grænserne, sådan set. Men du er jo uddannet inden for international marketing, ja, og du er gift med Bernhards datter, Lotte, ja, og driver virksomheden i dag. Men havde du regnet med at arbejde med biavl?
Faktisk ikke helt. Jeg læste i Sønderborg dengang, sammen med Lotte, så vi læste begge to først bachelor, altså international bachelor, hvis man kan sige det, sprog, BSc, sprog, og boede her på gården, og der var der jo, der kendte vi jo sådan lidt til, hvad de lavede, og hvor meget bierovnen fyldte i familien, men dengang var det sådan, nej, jamen, jeg skal ud i verden, og så læste jeg til master, og med min master, der kom vi så også ud til et udlandssemester i USA. Der startede jeg så på kiksfabrik, eller på en dansk kiksfabrik, i en salgskontor, og vi lavede key account management med de helt store virksomheder derovre, og det var egentlig der, hvor karriereplanen var. Men så begyndte Bernhard og Anna-Marie sådan at tænke, ja, men hvis der er nogle generationsskifte et eller andet tid, så skal det være snart, og spurgte os, og vi var sådan, biavl, hvad er det for noget, og altså, kan vi gøre det? Og der, de tog sådan, vi var sådan lidt skeptiske over det, altså, men vi kendte det en lille smule. Og det vi gjorde, det var, at vi sagde, sådan efter et halvt års overvejelse, fordi vi var ret attraktive at bo i New York, jo. Okay, vi prøver, fordi vi fik vores tredje barn allerede i USA, og have mange børn i USA, det kan hurtigt blive dyrt også, selvom vi kunne godt have fundet på at blive boende der. Og vi vil egentlig gerne også arbejde og for os selv, altså fordi jeg lagde utrolig meget tid i det job også derover, og det ville jo være bedre, hvis man sådan ligesom, eller være sammen med børnene samtidig med. Så vi tog faktisk en livsstilsbeslutning og sagde, vi flytter tilbage til Danmark og prøver det her. Jeg satte mig et mål. Jeg skal fordoble omsætning i løbet af 3 år. Og når jeg det, så, jamen, så må vi jo kunne blive, fordi så skal jeg tage indtjeningen der også. Og jamen, jeg sidder stadig i dag her, så vi nåede faktisk målet. Fik også 3 gazeller for det, så vi havde en utrolig hurtig vækst. Og det var internationalisering, der gjorde det. Altså, jeg, den baggrund med international marketing, have både i udlandet også, det gjorde, at jeg ligesom gik i gang og syntes, det var rigtig sjovt at komme ud over de grænser, som mine svigerforældre arbejdede ved. Tog USA til alle mulige europæiske udstillinger for erhvervsbiavl. Dengang var det ikke så internationalt, vores branche. Var tit den første udlandske udstiller, eller en af to, der kom i Spanien, der var vi engang, der kom vores. Diana Maga blev der sådan nævnt helt stort, så det var meget skægt. Og den fart, den har vi sådan set prøvet at bibeholde i branchen i den forstand. Ja, altså det ironiske er jo, at både min kone og mig, Lotte og mig, vi er jo allergisk mod bistik. Altså det er, og ja, så sidder vi i den branche, men det går godt nok. Altså vi kører jo så og laver maskiner, og ikke så meget biavl. Føler du, at du har så fået lov til at udleve dine visioner om, hvordan din karriere skulle være? Ja, i højeste grad. Det er rigtig sjovt at arbejde med biavl. Altså det mit kriterie var også for at gå ind, og hvad der var så vigtigt, det var det der med at komme ud og i verden og se forskellige lande, forskellige typer kunder. Altså, og det vi arbejder med, vi har alt fra en mindre biavler, som driver det som hobby, som kommer i vores butik, hvor man rådgiver, til helt store virksomheder, der er meget større end vores, som, hvor vi leverer vores varer som underleverandør, altså vores produktionsvarer. Og det er USA, det er i Australien, det er Sydamerika, det er Afrika, og det med at komme rundt og også og se de der lande og opleve det, det var en stor del af den beslut, altså den del af den glæde, det giver mig også at arbejde, og også min kone. Altså vi nyder det begge to at have den der internationale eksponering. Men hvordan går det på det mere nationale marked for jer med jeres samarbejdspartnere? Altså på det nationale marked, der har vi også nogle forhandlere. Det er jo vores grundmarked fra dengang, det vi overtog, og der findes omkring 20 materielsælgere, hvis man kan sige det, som køber nogle varer ved os. Altså vi er en grossist i det her, nok den største grossist på markedet, men, og de handler med os foder eller også materiel. De laver også selv nogle ting, som voksstøbning, det gør vi ikke, eller rammevask, som man kalder det. Det er sådan de der bitavler, når de har været brugt i 2 år, så skal de vaske. Og sådan nogle ting gør de selv. De har også en import. Men det er et tæt samarbejde. Der er en rigtig god brancheforening. Vi er jo heldige. Biavl er i vækst. Der er flere biavler. Ja, så er det selvfølgelig underleverandører, vi arbejder sammen med. Det er så vores kunder, men også på leverandørbasis. Fordi vi producerer jo også her i Ravbøl. Der har vi så
en del samarbejdspartnere, som monterer for os, som laver råvarer, varmelemmer for eksempel, eller drejfræsedele, eller svejsebukke, laserskær og sådan. Det er sådan nogle ting, vi er ikke stort nok til at kunne gøre in-house, hvis man kan sige det. Jamen, hvis vi kommer lidt mere lokalt, for eksempel i januar måned, der gav I SDU, eller nogle ingeniørstuderende på SDU en opgave, hvor de skulle udvikle et apparat, der bekæmper varroamiden. Varroamiden, ja. Varroamiden. Hvorfor søgte I hjælp derfra? Jamen, det var lidt et forskningsprojekt egentlig. Altså, det er ikke helt vores kerneforretning, men det er sådan en idé, jeg har. Jeg går rundt med mange idéer i forhold til biavlen, og jeg har en idé om, at der findes, altså myresyre bruger man til at bekæmpe varroamiden blandt andet. Der findes også pesticider. Vi har i virksomheden sådan en mantra om, at vi vil gerne være økologisk så meget, som det kan lade sig gøre. Og myresyre tæller, altså en syrebehandling, hvis man kan sige, det kan man bekæmpe varroamiden med, det tæller som en økologisk måde at bekæmpe varroamider med, fordi det er ikke noget pesticidkemi. Og ja, sådan, der findes forskellige fordamper, som fungerer mekanisk, men de har en udfordring, når det bliver for varmt udenfor, så kan der godt være for meget myresyre i bistedet, og så går bierne til, eller dronningen bliver gold, og der tænkte jeg sådan, jamen, nu hvor vi også arbejder med elektronik og styringer i forvejen, og vi har SDU, som også arbejder med mekatronik, så tænkte jeg, det må da egentlig være muligt at lave en elektronisk myresyre for damper, der ligesom måler den der syreindhold i luften, og det projekt stillede jeg så til dem. Til Experts and Teams kalder de sig. Det har vi haft en anden forløb før, og de har så udviklet et prototype for det her, og forsket lidt, og man kan gøre det med at måle myresyre, for der, altså koncentrationen i luften og styringen af det. Og det vil sige, når det bliver for højt, så bliver sådan ligesom styret i den forstand, at den kan blæse det væk, så at bistedet ikke tager skade. Det er sådan grundideen i det, og det var en rigtig skæg forløb, og de blev meget begejstrede for det. De kom også ret langt med det, den er ikke færdig, men det, min idé er også at få den der idé ud i verden, som vi starter eventuelt forskning. Andre tager den idé, som SDU startede med, og fører den videre, så at vi måske på et eller andet tidspunkt har en mere perfekt fordamper. Det var egentlig sådan motivationen for det her projekt, sådan set. Vi har haft andre projekter, hvor vi var meget mere fokuseret på os selv, hvor vi fik nogle helt specielle ting udviklet fra dem, som vi så holder hemmeligt, fordi det er ikke helt færdigt endnu. Men, og det er et rigtig godt samarbejde. Man får rigtig meget fra de der studerende. De har jo nogle utrolig kreative idéer og nytænkning i det. Og det var sjovt. Altså det. Men er det også vigtigt for jer at få noget lokalt hjælp udefra? At det er lokalt? Ja, altså det er sådan, at vi selvfølgelig, som jeg siger med montagen, det er i hvert fald lokalt. Det har selvfølgelig også logistiske grunde. Det er også traditionelt. Det er helt fra starten, at da Bernhard og Anne-Marie startede virksomheden, der har vi allerede meget, meget tæt samarbejde med Reva Sønderborg, altså revalideringen, og de har lavet rigtig meget i tidernes morgen. Nu hvor den er lukket, så arbejder vi sammen med Bitex, som har overtaget en del af det der opgave. Det er sådan meget montage. Og det der er det gode for os, er jo, at de laver et godt stykke arbejde, de er lokale, vi har korte transportveje, at de overtager også en del af den logistik, som vi har. Ja, hvad kan man sige, det? Kommunikationen er jo vigtigt, at når man sidder lokalt, at man kan hurtigt reagere. Det er egentlig sådan største delen af det, men rent underleverandørs altså basemæssigt, så er vi meget tæt på sådan, hvor det er så ikke kun lokalt, det går så måske helt op til Kolding og Nordtyskland, men vi er egentlig ikke så interesserede i at gå til Kina eller Polen. Vi har prøvet nogle gange, men vi synes ikke, at vi kan få leveret lige præcis det, vi vil have, altså igen kommunikationen og kvalitetstankegangen hos dem er anderledes. Filosofi i virksomheden er at levere kvalitetsvarer, få fejl, ikke billigt. Altså vi vil have gode varer. Altså, de må gerne komme fra Kina, sådan er det ikke, men de skal være gode, når de kommer derfra. Og det er også det, vi sørger for der. Altså, det er ikke prisen, vi går efter. Det er kvaliteten. Men når vi taler om priser, så har jeg jo vundet nogle andre slags priser. Og også din, hvad hedder det, svigerfar Bernhard, han fik overrækt guldnålen fra Bioterforeningen, og det er jo en,
den største hædersbevisning. Ja. Men de priser og titler, er det noget, der motiverer? Det motiverer helt vildt. Altså, vi har stræbet efter medaljerne på det. Så findes en verdensudstilling for biavl, som finder hver anden år sted et andet sted. Altså, vi kommer rundt, altså, der er i Melbourne, Australien, eller Buenos Aires, Argentina og Sydkorea. Og sidst var det i Montpellier, har vi været, osv. Og ofte så bringer vi nogle varer med hen, og nogle nye udviklinger, som vi har produceret, og prøver at få en medalje for teknisk udvikling. Og det er jo ligesom også en bevis for, jamen, vores kreative idéer, den måde, som vi udvikler det på, og man får en medalje for det, jamen, det motiverer til den næste udvikling, sådan set. Og det er det, vi der motiverer, tror jeg, også hele min værksted rigtig meget. Det er nye produkter, det er at få skabt noget endnu bedre, end det, hvad vi har haft i dag. Vi er konstant på søen efter noget bedre, noget nyt, sådan set. Er der en oplevelse, du synes, firmaet har haft, der har været med til at gøre Svendi til det der i dag? Ja, altså oplevelser, hvad vi har haft, der gør Svendi til det, altså det er egentlig vores engagement i udviklingsprojekter, og, altså ulandsbistandsprojekter. Det startede helt, da jeg startede ind i virksomheden efter 3 år til, der startede vi et projekt i Nepal, hvor vi byggede en honningforarbejdningsfabrik til dem. Det var rigtig interessant, altså fordi de havde virkelig ingen teknologi, og vi kunne gennem et Danita-projekt med meget få midler virkelig gøre en stor, stor forskel for dem i deres honningkvalitet. Og vi har stadig i dag kontakt med dem, og de, desværre gik fabrikken i stykker, der var jordskæl i Nepal, men de vil jeg genopbygge. Så har vi haft i Afrika en hel del projekter. Vi har altså i Zambia, i Uganda rigtig meget, der er vi også i gang med i dag. Så har vi været i Bangladesh, det er også et stort projekt, som vi har kørt, og det er rigtigt, det er noget, der motiverer os alle sammen, det der med at komme ud og egentlig gøre en stor forskel i det. Ellers er hverdagen jo meget præget af selvfølgelig daglig handel og vandel, hvor man ligesom sidder og køber, sælger, rådgiver kunder, men her har vi jo noget, hvor vi kommer ud. En tekniker har været ved kongen af Saudi-Arabien for eksempel. Det er også sådan en historie, hvor man går rundt og siger, ja, wow, altså der har vi installeret et anlæg. Det var så igennem APV godt nok, men alligevel, altså sådan, hvor vi har kunne ligesom bringe nogle billeder med derfra Oman og sådan nogle rigtig spændende steder. Og det er det, der ligesom gør en rigtig stor forskel for os. Det er det der med at komme ud. Det er ikke største delen af forretningen, men det er det, der motiverer egentlig rigtig vildt, at man bliver valgt. At vi har kunder i Sydamerika, der vælger at overføre det, der svarer til flere årsløn til os på det blanke ansigt, som Svendi er, og siger, jamen okay, jeg vil gerne have de og de maskiner, jeg kender jer, eller jeg har en fornemmelse, jeg kender jer, jeg har haft stoler på jer, overfører 30-40-50.000 euro, eller hvad ved jeg, det nu kan blive, og venter så på, at de maskiner ankommer på et eller andet skønne dag. Det synes jeg er helt vildt også. Altså den, man får den der tillid fra sine kunder, og det arbejder vi meget på, at vi bevarer den der store tillid i markedet, på det internationale marked. Ikke? Altså vi har nogle oplevelser, vi var i Mexico med min kone, hvor vi var til en messe, og der kommer kunder til os og siger, åh, Svendi, ja, dem kender vi godt, så det er Mexico. Altså det er sådan noget mærkeligt noget, altså, men internettet gør jo meget. Det er jo teknologi, I arbejder med, og det er jo under konstant udvikling. Ja. Det går hurtigt. Er der ikke nogen, der konkurrerer med jer på det punkt? Jo, der er rigtig meget konkurrence. Det er faktisk, altså, det er som biavl, sådan en meget fragmenteret marked, vil jeg kalde det. Altså, det vil sige, der er rigtig, rigtig mange udbydere. Jeg plejer gerne at sige, at vi er sådan i toppen af anden liga. Altså, vi er ikke i superligaen. Der findes nogle rigtig, rigtig store virksomheder, og det er jo typisk de store markeder, USA, Tyskland, Frankrig, hvor der findes nogle kæmpe virksomheder. De har også en helt anden kundebasis. Altså, vi er den største i Skandinavien. Skandinavien har omkring 25.000 biavlere. Bare Tyskland, der er der 100.000, Frankrig 100.000, USA 200.000, og det er jo sådan et helt andet grundlag for at, ligesom at skabe sig et marked, og sprog betyder jo noget, og landegrænser endnu, selvom vi er altså, vi har en global økonomi osv., så er man ikke altid tilbøjelig lige at købe over grænsen. Men det formår vi faktisk rigtig godt, altså langt største del af vores omsætning går til udlandet. Altså, den danske marked betyder noget, men det er en forholdsvis lille del faktisk af vores samlede omsætning. Jamen Bjørn, når du står op om morgenen, hvad er den drivkraft, der får dig op af seng og på arbejde?
Jamen det er mit herlige team, jeg har. De arbejder simpelthen så super godt, og vi har et rigtig godt sammenhold her i virksomheden. Det er at se, jamen, hvad har vi nu præsteret, eller hvad kommer vi til at præstere, hvilke ordre kommer der nu inden fra nær og fjern, eventuelt en god rådgivning til et rigtig dejligt stort projekt, hvor man kan gå ind og sige, jamen altså, her vil jeg gerne designe dig en ny fabrik. Det er jo kom ud til mit værksted og se, hvad de nu har udviklet, hvad de nu har kommet med nogle idéer, hvad de har gjort der. Skønne lokaler her. Jeg synes, det er et herligt sted at arbejde. Skal ikke gå langt. Jeg har mine børn i nærheden endnu, og konen og så videre. Altså sådan hele tiden. Man kan bare lige gå over, og så er de der. Så det er sådan helheden egentlig i det her. Og så komme ud. Altså, det er det, der motiverer rigtig meget.